Inden vi lige starter, så vil jeg bare sige tusind tak guys for al den her support. Jeg har fået 20 abonnenter. Det er crazy. Det var egentlig bare det jeg ville sige. Så let's get straight into the video. Hvad så guys? Velkommen tilbage til kanalen. I dag er vi sammen med Mr. Onkel igen. Ja, tak mand. Brud sandwich gang. Og vi lige høre hvad vi gør til det. Og vil du høre hvad vi også får lige sådan en lille klapsalve der her. Hvis du gør det igen, så går jeg. Hvis du gør det igen, så går jeg. I dag så skal vi simpelthen spille det samme som vi gjorde i sidste video, som er Reload. Og det er jo som sagt bare OG Fortnite. Og bare som I kan se, en lille map. bare på en lille map, præcis. Og som I kan se, så er det vi har gået fiskestyle, fordi vi følte os lidt som sådan en fisk i dag. Det er lidt fishy det her. Ja, lad os bare komme i gang. Nej. Det var normalt. Altså, jeg gør det igen, Mr. Onkel. Farvel. Nej. Dengang jeg var barn der. Det der computer nu i det var med det godt nok. Det var ikke til stageværen, kan jeg godt fortælle. Så det er jo bare fint dog. Ja. Det der loading screen, det kan simpelthen bare lukke. Loading screen, det er low-key lidt overrated, synes du ikke? Overrateret. Vi er kommet ind, og hvor skal vi lande denne gang? Jeg kunne godt tænke mig at se, hvad det her er. Ja, et sted vi faktisk ikke kan lande, det er Lazy Labs. Det lyder sat med røv. Der er en basketbane. Jeg kommer ikke til at spille Fortnite. Jeg kommer også at spille basket. Lad os bare stå og spille basket et helt game. Det er en god lyd. Det lyder som de gode gamle dage. Jeg tror der er nogen, men jeg ved det ikke. Hvis du siger det igen, så kaster jeg op på en sæl. Jeg tror der er nogen der er der, men jeg ved. Ej, er du okay? Nej. Okay guys, indtil videre så ser det rigtig godt ud. Eller hvad? Hvad tænker vi? Nej. Kan du ikke prøve at være positiv for en gang? Nej. Jeg har sat mig lidt ondt i ryggen i dag. Jeg har stået op klokken 10 minutter i 3 om dagen. 10 minutter i hvad? 3. 10 minutter i 3? Det var da godt nu er der sent. 3 inde på mit værelse. Har du ikke også børn, eller er det bare mig? Nej, for savren der. Hvem er der på din værelse? Et 3. Okay, jamen er du blevet sådan en der giver sådan, Nej. der er sådan økovenlig og sådan noget? Nej, ikke det pisse der. Okay. Det er noget værre lort. Hvad med en blå tactical? Skal man have en blå tactical eller en pump? Hvad synes du? Blå tactical. Synes du det? Altså du må gerne tage den hvis du vil. Tak. Nå, nu går vi ind i farlige territorium, så nu skal vi være klar. Der sidder for eksempel en lille gut der, skal vi flyve på ham? Der kommer også, nå. Der er nogen lige her! Ja. Han løb! De kommer hen til dig. På mig! En af dem faldt ned. Jeg sidder lige healer. Så drik noget healen. Jeg ved ikke hvor en af dem sidder her. Jeg healer lige. Ja, jeg dør. Lige over. Der er 3. Hold da kæft. Nå. What the fuck? Jeg har måske det ned. Wow, det var da godt nok klasse. Ej, jeg skyder det lige igennem væggen. Jeg inviterer dig aldrig nogensinde til Australien, kan jeg godt fortælle. Ved du hvad? Du døde først. Så er det jo Return to the Lob. Ja. Return to the Lobster. Det er pickaxen der gør, at jeg spiller sådan som jeg gør. Stop the cap. Ved du hvad? Det går faktisk ikke så godt lige nu. Men det er fordi, jeg mangler min hunting rifle. Derfor. Det er simpelthen derfor. Stop the cap. Guys, jeg tror der er en anden mærke.
Ja, nu lever han i hvert fald ikke længere. Var det de der bumme, vi hørte i Det var baggrunden? en zebra. Okay. Vent, er det Spiderman? Lad os lige prøve noget ordentligt op. Det er vi simpelthen gode til. Jeg gider ikke være godis. Hun sagde bare godnat. Hun sagde bare godnat. Hvad med, er du ikke ked af det over, at du ikke har en god? Nej, det er overrated. Hvem er jeg? Jeg er Travis Scott. Jeg kan ikke finde ud af at synge, men jeg hedder Nynne. Og nu er vi egentlig only up, guys. Hvis I ikke vil være only up, så vi skal faktisk komme hele vejen op i toppen. Det kan godt tage noget tid. Det tager noget Jeg tid, har hørt guys. dem, der falder ned. De er Ja, ikke hvad? glade for nødder. Altså, jeg kan personligt gøre det nødder, så det kan faktisk godt være rigtigt nok. Nej, Jeg nødder. Jeg gør det nødder. det du smager ikke mine nødder? nødder. Jeg var lige... Ej, det gider jeg så ikke, morfar. Onkel, sorry. Onkel Pap. Jeg faldt lige hele vejen ned igen. Jeg har mistet min mødom til en snart. Hvad sagde du, gjorde? Jeg har engang klatret i et træ. Jeg faldt ned igen. Ej, nu bliver jeg faktisk stik tosset. Hey, Shit. man banner ikke her på kanalen. Jeg banner aldrig. Kan du forstå det? Du bandede da lige din kartoffelmos. Det kan jeg ikke huske. Du må have spist laks. Hvis jeg Åh, faldt jeg- ned der, så halshugget en due. Hvad har du gjort der? Den var sgu da irriterende at skide på forruden af min bil. Jeg burde lave en TikTok om, hvor meget jeg hader du. Er du på TikTok? Ja, hvad fanden de unge kalder det. Nå, de kalder det for Fortnite. Nej. Jo. Nej. Jeg prøver virkelig at være stille og rolig, men det kan jeg sørme ikke, når det er så intens. Mit hjerte, det er vitterligt i halsen på en ged. Jeg var lige ved at falde ned igen, og hvis jeg havde gjort det, så tror jeg faktisk, jeg havde grædt og gjort nogle dårlige. Hvis jeg falder ned nu, så sender jeg dig 300 kroner. Så håber jeg da i hvert fald, du falder ned, din sure Hvad sagde du? kanelsnegl. Ja, det er godt. Ja, jeg sagde, du er en sur kanelsnegl. Nu skal vi over til sæson 2. Den sæson. Jamen, var dengang, jeg blev født. jeg har faktisk lige hælen på dig. Nej, Jo, prøv at kigge bag nej, dig. nej, Jo, prøv at kigge bag dig. nej. Prøv at kigge bag dig. Hvis du er det, så kysser man du. Jeg tager den risky route. Men det er fordi, jeg er sådan en risk taker. Og det er kun sådan nogle seje... Jeg lægger! Så guys, basically, jeg har brugt lige 2 minutter af mit liv på det der. På pap. Og det jeg prøver at sige, det er egentlig, at hvis man gør ting, man ikke kan lide i livet, så skal man gøre noget andet. Fordi ellers så er det en Det var da waste of noget time. pis. Onkel, jeg Hey, det skal sgu da være jeg hårdt. editer dig ud. Jeg editer dig ud af videoen, hvis... Nej, Nå okay, ja. Ubehageligt at vide. Jeg hoppede lige Der ned var igen. Jeg hoppede 4 lige ned igen. minutter. Jeg hoppede lige ned igen. Hey, hey, hey. du dummer end en snegl. Og du skal bare holde dine kartofler for dig selv. Ej, det kan duen få. Skal jeg kysse en due? Ja, gør det. Hvis du gør det, ikke? Så giver jeg et giveaway i morgen. Kyssede du den? Ja. Hvad skete der så? Hvad var reaktionen på den? Den fandt bare sin røde dolk frem. Men hvad? Jeg faldt igen. Så basically, jeg tror, jeg er lidt sur lige nu. Det kalder man måske for... Hvis jeg falder ned nu. hurtig- Så halshugger jeg en slange på en time. Det er fordi, jeg tager den risky route, og jeg tror, jeg kommer til at begå nogle dårlige ting. Videoen er stadig i gang. Bare Nej, jeg rolig. faldt ned. For helvede! Yes! Jeg Nu er jeg hader ikke- det her spil. Ja, vi kom fandme ikke længere end sæson 2. Så vi endte med at skride. Det var kraftedeme noget lort. Men, guys, husk at like og subscribe. Comment down below. Turn on those notifications, guys. Så jeg aldrig misser videoer fra mig af. Vi ses.